Jeg startede med at have det bedste værelse, et kæmpe værelse nede i stueetagen. Og så da de to andre der flyttede ind, så holdt de så en lodtrækning, hvor jeg ikke var til stede. Men de sagde så, at de havde trukket på mine vegne det mindste lod, så jeg fik så det mindste værelse. Jonas blev svær nummer 4 i lodtrækningen. Ja. Jeg var der ikke. Så jeg håber, at de ikke har snydt mig, men... Så kan jeg så fortælle jer, at det gik ikke helt til rent medieposen for sig, der hedder det. Jonas bager jo enormt meget. Det kan jeg godt lide. Mm. Og Johan, du kan godt lide sådan blomster og sådan nogle ting, så, ikke? Det er faktisk et meget yndigt hus egentlig, altså i forhold til, hvad vi sådan har set i England også. Man har huset her, og så løber haven rundt om, og den løber sådan op ad en skråning. Vi bor sådan lidt... på en bakke, så den er meget tilvokset, og så har vi så et lille gårdareal, kalder vi det, hvor mig og så har restaureret nogle gamle havemøbler, og de står så i helt fint lysegrønt med lysrøde stole, og der er død hyggeligt at sidde og drikke morgenkaffe. Det er sådan, vi kalder det vores pjattestue derude, der pjatter vi meget, ikke? Altså, det er sådan, der må man ikke snakke seriøst. Jeg har en bombe derude den anden dag. Vi har to vaskemaskiner har vi. To vaskemaskiner har vi fået nu. Så meget som mitter tøjet af hele tiden, så bliver man nødt til at rent under sig på. Ikke? Så, altså. Det værste, at vi kun har én tørresnor, der har vi faktisk lidt problemer med at... Den er der var lidt kø her sidst, vi var hjemme ude på tørresnoren ude i haven der. Der er ingen, der køber ind. Der er ingen, der laver mad. Der er faktisk, altså, jeg vil faktisk sige, det er... hvad hedder det der engelske? Vi har egentlig overhovedet ikke behov for noget køkken som sådan. Altså. Nej. Altså, vi lever som om, at vi lige har flyttet hjemmefra, ikke? I virkeligheden så er det ret huller til buller, det der foregår. Det er ikke noget, vi skal være stolte af. Vi laver en god pasta engang, men det gør, at drengene kan se, at bruge for noget mad. Vi har vores italiener lidt oppe ad gaden. Vi har inderen lidt længere oppe ad gaden, du ved. Der er en biograf, som ligger et stykke derfra, og du ved. Når man endelig er hjemme der i London, så er det også tit for at slappe af. Og det er lidt vores fristed, ikke? Hvor vi sådan kan koble lidt af, så der bliver set en masse DVD-film og... spillet lidt musik og hygget lidt. Det er sgu meget rart også nogle gange at være sammen, sådan, uden at det skal handle om, hvad man er på arbejde. Ja. Det tog lang tid, før man følte sig rigtig hjemme der. Det var faktisk først efter et år, at man følte sådan, okay, nu lander vi i Heathrow, så nu er jeg hjemme. Ikke? Altså sådan, det er sådan lidt mærkeligt, fordi at vi er jo fra Danmark, og vi er fra København, og man savner også København og sådan noget. Så det har taget sin tid. Man er ikke nemmere get fit, hvis man... ligesom går der og har lidt tendens til at være hjemme i, så skal man gøre det, som Bo så har inspireret alle os andre til at lave sådan en collagevæg med alle sine billeder, og alle, altså er vennerne og kæresten og, du ved, lidt udklip fra bladene, og jeg prøver at holde sådan lidt skrab på og sådan, du ved, holde sådan vores karriere lidt ajour inde på min væg, og så bare lave sådan en væg, som er ikke er ordentlig, men den skal være fuldstændig hulter til buld og klister til, fordi så opdager man hele tiden sådan nye ting, sådan lidt, når man lige kigger ind under et billede, og ingen løgn, og det er faktisk meget rart. Når man så lige kan gå hen, når man sådan går der og savner Danmark lidt eller et eller andet. Kan man lige gå hen og så tjekke. Lige, drengene har det sgu meget godt, kan jeg se. Og kæresten, hun ser sgu stadig godt ud. Og... det er faktisk meget hyggeligt hjem, og det er, sådan, det er det eneste hjem, vi rigtig har, så... Så vi værner om det. Vi flytter fra hinanden nok en gang, når vi fylder en 45. Og så mødes vi så igen, når vi bliver 65 på alderdomshjemmet. Og laver reunion. En reunion-tur. Ja. Den video, som I skal til at se nu, den er til vores sang 156. Og det, der skete, da vi skulle lave videoen, det var med en illustrator, der hedder Ron Ritchie Jr., som er en af vores gamle venner, der spiller med i Yes Girls. Vi er nogle satans pirater, ja. Den er lidt uhyggelig, så hvis man har små børn i hjemmet, så skal man nok slappe lidt af, eller skrue lidt ned for lyden, fordi det er både en uhyggelig sang, og det er også lidt en uhyggelig video.